Min store drøm er at blive super, super kendt som stuntmand. Være den bedste i Hollywood. Være på alle plakaterne, i alle biograferne. Første gang, jeg fandt ud af, at jeg ville være stuntmand, det var... Jeg var meget, meget lille, og så jeg Bruce Lee på tv, og så jeg bare hans karisma og måden, han stod på, måden, han bevægede sig. Åh, det vil jeg, det der. Jeg vil lave det, han laver. Jeg fandt ud af, at jeg havde en Asperger-diagnose for cirka 8 år siden. Så blev man anderledes lige pludselig. Så var man ikke en del af gruppen mere. Men vi holder lige øje med dig, hvis nu vi sover dig eller et eller andet. Så det er, som om de tog for meget hensyn. Jeg når aldrig rigtigt at føle mig hjemme. Jeg føler ikke, jeg er passet ind. Jeg tror, jeg er gået op sådan 3-4 gange på jobcenteret og sagt, at jeg gerne vil være stuntmand. Hvor de så bare har grint af mig. Selvfølgelig. Jeg kan godt se det lidt. Pippelokkers er et bryggeri, der arbejder med folk på kanten af arbejdsmarkedet, deriblandt autister. Her, der møder de Brian, og ikke min diagnose. Her hos Pippelokkers, der bliver sendt ud på mange forskellige opgaver. Det kan være panding den ene dag, det kan være hælde øl på flaske og sætte dem over i en kasse næste dag. Det har givet mig rigtig meget også at være her. Altså, de har givet mig en mulighed for at være stuntmand, de har sagt til mig, vi skal nok hjælpe dig med at finde den her uddannelse, hvis det er en uddannelse. Og hvis det bare er kurser, så hjælper vi med at komme i gang med nogle kurser. Indtil videre har jeg 3 af de kurser. Det fedeste ved en slåskampscene, det er helt sikkert, at du kan stole rigtig, rigtig meget på din makker. Du ved, han aldrig nogensinde vil skade dig, men han vil gøre alt, hvad han kan. For at det her bare er the money shot.